Hej alle sammen, og velkommen til denne her video, som i dag bliver en lille hyggelig chit-chat get ready with me, fordi det er noget tid siden, at jeg har lavet sådan en video, jeg synes altid, det er så hyggeligt at sit down og snakke med jer, og så vil jeg starte med at få mit hår lidt væk fra mit ansigt. Så, looking good! Så spurgte jeg på Instagram faktisk for en dag siden, om I har nogle spørgsmål, så hvis I ikke følger med der, så gør jeg at følge med, jeg hedder Katrine Fisker. Jeg har lige fået den her ind ad døren i dag, den er kæmpe. Men jeg skulle bare lige tjekke, sådan hvad hype med all about, at den holder vandet koldt længe. Så, men det er da godt nok ordentligt. En ordentlig en at have med rundt. Starter i hvert fald lige med at få lidt creme på. Jeg bruger den her Trombo Face Cream. Det synes jeg er meget dejligt. Jeg bruger sådan en makeup. Og så bruger jeg jo min Velita Skin Food hver aften. Jeg skal virkelig ikke gøre mig klar til noget som helst i dag, fordi at det var sådan lidt en praktisk dag. Jeg har ordnet en masse ting herhjemme. Der har været lidt, jeg ved, sådan lidt computer og lidt kedelige ting. Og der skal ikke ske andet end det. Det er sådan det vildeste, der kommer til at ske i dag. Peter er på arbejde hele dagen og har først fri lidt over 8. Og så er der vist, så spiller FCK, så vi skal se den. Men nogle gange, så kan jeg bare godt lide at tage makeup på til han kommer hjem, you know, så man ikke føler sig så med. Man kan godt lide at føle sig sådan lidt pænere. Med det sagt, så kommer jeg altså bare til at køre helt almindelig makeup. Og lige for tiden er jeg obsessed med den her. Det har jeg været før. Og så løb jeg tør for den. Nu er jeg tilbage. Den er simpelthen god. Det er Elf's Halo Glow Liquid Filter. Og jeg har den i farven 4 medium. Og den er så flot. Det er en dupe for den der Charlotte Tilbury et eller andet. Og jeg bruger den som foundation. Jeg tager ikke sådan noget over. Ikke så vildt med et så make-up'et look. Okay, skal lige ind og gøre min pyjamasblænder ved. Lad os komme i gang med at snakke om nogle af alle de ting, I har spurgt om. Der er virkelig mange, der er gået igen. Den første ting, jeg er meget god at starte med, og det er også mega cute. Der er en, der har spurgt, hvordan jeg har det for tiden, fordi jeg kan udtrykke for omkring efteråragtigt, at jeg var inde i en lidt nederen periode. Og det var jeg virkelig. Jeg var virkelig low, og det kom også sådan lidt bag på mig, det ramte mig lidt hårdere, end jeg lige havde regnet med. Jeg nævnte det i nogle, jeg lavede ret mange TikToks i den periode faktisk, hvor jeg nævnte det, at jeg ikke lige havde det så godt, og det var også, at jeg begyndte at tage rigtig mange vitaminpiller. I ved, jeg nåede lidt dertil, hvor jeg var sådan ægte lidt bekymret for mig selv, hvor jeg tænkte, okay, der er no way, at jeg skal gå helt ned med fladet nu. Der var jeg lidt, og jeg føler, at der skal meget til at indse, at man er der. Min ansigt matcher ikke helt med hænder for tiden. Jeg har ikke lige så meget selvbruner på mine hænder længere, men det skal gerne matche min hals. Der var en masse ting, og jeg er stadig ikke helt 100 på, hvad det var. Jeg er ret sikker på, at det var fordi, at jeg ikke sådan, jeg trives ikke så godt der, hvor jeg var i praktik. Jo, jeg trives godt, kan man sige, men miljøet derude var ikke noget, jeg kunne trives i, selvom de gjorde sindssygt meget ud af det, og jeg ved, mange elsker at arbejde og sådan noget, så man skal ikke. Det var bare lige mig. Det var ikke noget for mig, kan jeg i hvert fald sige. Og jeg ved ikke, om det var det sted, eller om det bare var det at have sådan et 9-17 job, som jeg. Og det kan lyde så forkælet, men det handler også om at kende sig selv. Ikke? Om det var bare det generelt, jeg ikke trives i. Jeg ved det ikke. Der var flere ting, hvor jeg bare var sådan, havde det bare ikke godt, og gad ikke stå op om morgenen. Og jeg fik ret meget sådan flashback på en måde til dengang, jeg gik i folkeskole. Jeg tager lige min Elf Hydrating Camo Concealer. This one. Jeg var yngre, der havde ret meget sådan angst i skolen, for skolen. Og fik ærligt talt sådan lidt flashback til den gang. Sådan det var lidt samme måde, jeg havde det på, hvilket virkelig var ubehageligt, for sådan har jeg ikke haft det i mange år, og sådan overhovedet ikke på gymnasiet eller de sidste år folkeskolen. Jeg har set virkelig, virkelig langt siden, jeg har haft det sådan. Og så har det sikkert også noget at gøre med, at om vinteren, så skal der ikke særlig meget til for at få mig ned, eller hvad man skal sige. Jeg bliver ægte sådan for den der vinterdepression, som næsten alle andre også får. Den får jeg virkelig. Det har jeg altid fået. Så der var bare en masse ting, som der gjorde, at jeg ikke sådan havde det vildt godt. Det eneste, der var dejligt, det var at være sammen med Peter og være sammen med Franne og sådan noget. Det brugte jeg så også rigtig meget tid på. Og det var altså sådan, alt det som et personligt liv, eller hvad man kan sige, det gik i sindssygt. Der har altså ikke været noget der. Så det har intet med det at gøre. Bare lige for at være på den sikre side. Jeg bruger den her beauty blender til næsten hele min makeup rutine. Jeg bare lige advarer. Den er sindssygt god. Det er Kaya Cosmetics beauty blender, and I love it. Men hvis jeg skal svare på spørgsmålet, hvordan jeg har den, så har den mega godt. Jeg har den rigtig, rigtig godt. Og jeg tror lige, at rykker jeg lidt op. Au. Så på gulvet. I'm doing good. Jeg har det rigtig, rigtig godt. Det vil jeg bare lige for at gøre en lang historie kort. Rigtig meget af det handler om forhold og sådan noget. Jeg tænker godt, at jeg kan komme ind på det sådan lidt
overordnet. Men den er nok gået igen flest gange. Det er ærligt talt næsten det, der kommer flest. Åh, jeg tager lige min. Den her Kaja Cosmetics BB Stick i farven 50C. Det er den bedste sådan contour. Og jeg har faktisk begyndt at putte den sådan direkte på beauty blender. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er nemmere at styre. Jo, jeg synes det er lidt sygt at tænke på, at det er det her spørgsmål, der er begyndt at gå mest igen, så man også bare nået en vis alder, men næsten halvdelen, hvis ikke mere, af spørgsmålene, det er børn. Hvornår skal vi have børn? Er vi begyndt at overveje at få børn? Har vi lyst til at få børn? Der var en, der var sådan, er du gravid ligesom alle andre influencers? Hvor jeg er sådan, er der så mange, der er gravid? Det kan også være derfor, det går meget igen. Så på den anden side, så kommer jeg også bare til at tænke på, at sådan, jeg har jo egentlig den alder, hvor mange begynder at få børn. Min mor var 22, da hun fik sit første barn. Nu er jeg 24. For at svare på det, så jo, vi vil gerne have børn. Og det er noget, vi sådan snakker om. Det tror jeg, man gør med sin kæreste, når man ved, at man er sammen med den rigtige. Så vi snakker om det. Men vi er ikke klar til at være, ikke at være egoistiske længere, og ikke bare at være os to, og vi vil gerne lige have sådan lidt mere styr på vores liv og økonomi, og Peter, han går på uni, han er først færdig om lang tid, så sådan, vi vil gerne have børn, men det er slet ikke nu, tror jeg er sådan det korte svar. Nu ved jeg ikke, om det er alle, der har fulgt med dengang, men for et år siden, der købte jeg en hund, som jeg nåede at have i 4 uger. Jeg har lavet en hel video, hvor jeg snakker om det, fordi at jeg for sent fandt ud af, at jeg ikke var klar til at give slip på min, på at være egoistisk og kunne gøre, hvad man havde lyst til. Og det synes jeg var en god test. Han har det så godt nu, jeg ser ham til, han bor hos min svigermor. Bare lige, hvis I ikke har fulgt med i den. Ej, fuck, jeg sidder dårligt her med min ryg. Så er det vildt. Men det var i hvert fald en virkelig god test, hvor jeg fandt ud af, at jeg er slet ikke der endnu. Slet ikke. Jeg kan godt lide, at vi bare kan være sådan, skal vi tage i byen i aften? Skal vi tage ud og drikke en øl? Skal vi rejse? Man kan gøre lige hvad man vil, og det er 110% der, hvor at vi begge to er i livet lige nu, at det har vi brug for. Vi er meget sammen med venner, og vi kan godt lide bare, altså vi er stadig unge, vi kan godt lide at være unge, vi kan godt lide der, hvor vi er lige nu. Og så må børn komme, når det kommer, men det er 110% noget, vi skal have. Sådan håber selvfølgelig, at det kan lade sig gøre, man skal ikke tage for givet, you know. Vi vil rigtig gerne have børn en dag, det har vi en stor drøm om, men ikke endnu. Så er der også flere, der spørger, om jeg har fået lavet noget ved mine læber, og det har jeg. Jeg tror, jeg har nævnt det, eller hvad? Det har jeg måske ikke. Måske ikke. Jeg tror, jeg svarede på det, når jeg har fået spørgsmål om det. Det er ikke noget, jeg sådan prøver at skjule, eller hvad man kan sige, men det er heller ikke noget, jeg sådan har behov for at reklamere vildt meget med. Fordi at det er så individuelt, hvad man har lyst til, og hvad man synes om det. Jeg er all for it. Altså sådan, har man lyst til at få lavet noget om, så synes jeg 110%, man skal gøre det. Det har jeg altid været ret sådan overbevist om. Selvfølgelig så er der forskel på at få lavet læber og få lavet nogle sådan lidt større operationer. Det her det er jo bare filler, og der rører ud efter sådan cirka et halvt år, så bliver det mindre, så det, og det kan blive opløst og alt sådan noget. Hvor hvis man får lavet en operation, så ligger der selvfølgelig sådan lidt mere overvejelse i det. Jeg vil egentlig bare sige, jeg er all for it, do it. Men ja, jeg har fået lavet læber, jeg fik det lavet. Oh, jeg tager lige Elf Blush i farven St. Bart's. Den er vildt flot. Det er sådan en cream blush. Og der tager jeg tippen af min beauty blender. Men jeg fik lavet læber for første gang for et år siden eller sådan noget. Er det ved at være det? Hvor jeg fik 1 ml i. Og så lige inden sommerferien sidste år, der fik jeg en halv milliliter mere i, fordi især første gang, når man får det lavet, så hænger det ikke så godt fast. Der var stadig noget i, men ikke så meget. Så lige en sommerferien, der fik jeg en halv milliliter mere. Og så her i december, der fik jeg faktisk en hel i. Jeg havde tænkt, at jeg kun skulle have en halv ekstra, men hun sagde, at det rører hurtigt ud. Så hun anbefalede, at jeg fik en hel, og så var de ret store omkring december. Men synes egentlig, at de er flotte nu, og jeg elsker det. Jeg er virkelig blevet sådan glad for min mund. Jeg har ikke fået lavet andet end læber, men så har jeg også haft bøjle på, hvis jeg har fulgt med noget tid. Og når jeg så kigger tilbage, så altså jeg synes virkelig, at det har givet et glow up for mig. Det er virkelig noget, jeg altid har været usikker omkring. Sådan størrelsen på mine læber, jeg har altid ønsket at have lidt mere fylde i dem. Og så mine tænder. Og nu har jeg fået fikset begge dele, og jeg er så glad. Very, very happy about it. Og der hvor jeg har fået lavet det ved hos Infinity Beauty. Jeg tror, der er ret delte meninger om det sted, men jeg har været mega glad for det. Og så har det ikke haft nogen problemer eller noget som helst. Jeg har været super glad for det. The Big Brush og min Fit Me puder.
my bag, if I bag it. Det er helt sjovt at sidde og snakke så meget, så lang tid på kamera nu. Man er sådan hurtigt vendet sig til podcast på en eller anden måde. Podcast-formatet. Jeg synes også, det er hyggeligt det her. Man må jo kunne lide at snakke egentlig, når man laver så meget. Jeg tager lige den her lille, det plejer jeg egentlig ikke. Det er første gang, jeg lige bruger den. Bare lige for at sætte det lidt bedre under øjnene. Og fordi jeg lige så en TikTok tidligere i dag. Og det synes jeg nogle gange godt, jeg kunne bruge, at det er lidt bedre sat. Set. Hvad hedder det? Physicians Formula Butter... Formula? Hvad hedder det? Formula? Butter Bronzer, og jeg har den i farven Endless Summer. Og den er ret god. Det er en pudder bronzer, men ja, er den under. Det er så sygt. Og den er så pigmenteret, så man skal lige passe på, at jeg gør seriøst sådan en dut. Så skal I se. Kan I se det? Man er nødt til lige at dele det ud. Var det for at bronze up my face? Like so. Nå, så er der nogen, der spørger, om vi er glade for at bo, eller hvor lang tid vi har tænkt os at bo her, hvor vi bor lige nu. Og hvor vores drømmested er at bo. Jeg tager lige den her lille børste. Jeg kan bare lige godt lige at tage lidt af den her bronzer på min øjenlåg. Vi er virkelig glade for at bo her, hvor vi bor lige nu. Vi bor på Østerbro, som var drømmen, da vi begyndte at kigge efter lejlighed. Og mega, mega glade for det. Altså, det er en dejlig stor lejlighed, og tæt på det hele, tæt på Frenne, og skønt. Det eneste er bare, jeg synes ikke, der kommer sådan nok lys ind i den, men det er simpelthen ikke nok til at flytte. Det ved jeg også godt. Altså, vi har ikke engang boet her et år. Både et halvt år. Det er bare lige, hvis jeg skal sætte en finger på det. Vi bor også på første, og så er der sådan en bygning foran, og så der kommer bare ikke sol her. Og så vender den også forkert i forhold til syd og øst og alt det der. Så overall, så er vi virkelig, virkelig glade for at bo her. Jeg elsker Østerbro. Og nej, det er ikke plan, vi skal bo her forever. Vi skal bo her nogle år. Jeg tænker, at vi kommer til at bo her et godt stykke tid. Også i forhold til sådan børn og sådan noget, jeg snakkede om tidligere. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt, at man er nødt til, at man skal overveje sig noget. Men der er et ekstra værelse, det er en treværelseslejlighed, så der er plads til det, hvis vi vil blive så lang tid. Men ellers så er vores drøm at købe noget, så snart vi kan det. Jeg drømmer om, jeg tror vi har ret meget den samme drøm. Vi vil først købe i hus, når vi sådan kan købe vores drømmehus. Men indtil da, så gad vi sindssygt godt at købe en lejlighed. Nok også på Østerbro. Vi er vilde med Østerbro. Det ville være vores drøm, hvis vi kunne købe vores egen lejlighed her one day. Det tænker jeg, det er i hvert fald 100% målt for os. Jeg tager bare lidt highlighter. Det er den her Kaya. Kaya palette. Men hvis vi skal snakke om fremtid, så gad vi. Altså, vi har et drømmested. Altså, lige meget hvad, så bliver det nok. Eller så bliver det Sjælland. Vi kommer til at blive boende på Sjælland. Jeg skal lige strække min ryg. Hvorfor kan jeg ikke sidde sådan her? Hvorfor kan jeg ikke det? Det føler jeg ikke, at være et problem. Jeg vil vildt gerne lige sætte mit face nu, men jeg har glemt at tage min settings frame herinde, og jeg gider ikke kende den bare for det her. Ellers vil jeg bruge Kaya Cosmetics That Dewy Look setting spray. Den er virkelig god. Brows. Men hvis vi skal snakke fremtid, så er det, eller så havde jeg tænkt det. Så ja, Sjælland. Vi bliver på Sjælland. Får ikke Peter med til Jylland, og jeg tror egentlig heller ikke, at jeg får mig selv med til Jylland længere, eller hvad man siger. Der ligger min drøm ikke så meget længere. Jeg vil ønske, at vi kunne bo der på sigt, fordi jeg vil så gerne være tæt på mine forældre. Virkelig, virkelig gerne, især når vi får børn. Nu sker alt bare herover, og jeg absolut elsker Nordsjælland. Jeg synes, det er så hyggeligt. Virkelig, virkelig smukt, og med strandene og små byer. Og hvis der er et sted, vi elsker, så er det Histerkøb. Der gad vi virkelig godt at bo. Der kører vi til ture, bare fordi vi synes, det er så hyggeligt. Derop omkring gad vi rigtig, rigtig godt at bo en dag. Det er især bare, at det føles så uretfærdigt på en måde, at man skal betale så meget for at bo herover i forhold til, hvad man så... Altså, man kan få så meget mere for pengene i Jylland. Det er så bare lige det. Men hvis vi skal drømme, det er vores største drøm. Og komme derop og bo. Så nu vil jeg lige lave min brows med den her Kaya Cosmetics Micro Brow Pencil, som jeg elsker. Så er der også flere af jer, der spørger ind til vores podcast. Tænk på, og hvis det af en eller anden grund skulle have gået forbi jeres næse, selvom vi postede virkelig meget omkring det, så har Franne, min bedste veninde, og jeg startet vores egen podcast, der hedder Tænk på. Og når I ser den her, så er der kommet 5 episoder op, så vi har været i gang i 5 uger med at post, upload, og det går virkelig, virkelig godt. Det går alt forventning. Og så er der nogen af jer, der spørger, hvad sådan planerne er med det. Hvad vores drømme er. Og det er ikke fordi, vi har sat os ned og lavet et mål. Her skal vi nå det her, og her skal vi det her. Dyt. Men vores mål er bare, at der er flere og flere, der har lyst til at lytte med. Og at vi sådan kan holde fast i dem, der lytter med lige nu. At vi bliver ved med at være underholdende for jer. Og så har vi jo, som vi også nævner i podcasten, valgt bevidst ikke at sådan begrænse os selv. Fordi vi vil gerne have mulighed for at snakke om lige præcis det, vi har på sinde den uge, så vi har gjort det meget bredt, og så har vi bare
planer, så vi bare snakke det ud af. Og så håber vi på, at der er nogle af jer, der kan få lidt inspiration, eller få et lille smil på læben, eller I ved, at vi kan holde nogle af jer ved selskab på en lille gåtur, eller whatever I laver. Det er vores største mål lige nu, at I nyder at lytte med. Et brow done. Jeg holder godt nok vandet iskoldt. Det har altså været her i ret lang tid. Der er alligevel også 1,18 liter. Det er også rimelig meget. Jeg må spørge, hvordan det går med min latte art. Og det går... Det går... Jeg synes, det er vildt, fordi jeg har haft min Sage Barista Touch, min espressomaskine med steamer og sådan noget, har jeg haft i 3 år eller sådan noget. Men jeg vil så også sige, som eget forsvar, så laver jeg altså mest iskaffe derpå og sådan noget. Eller americano. Ja, det er særligt tit, jeg laver en latter. Laver en latte. Jeg har perioder, hvor jeg har øvet mig på min latte art, men lige nu er jeg gået ind i en intensiv periode, og jeg tænker, det er det, I refererer til. Og I kan gå ind og følge med på Insta, der jeg ligesom prøver at dele omkring det. Jeg har lavet en helt highlight, der hedder latte art, spørgsmålstegn, hvor I kan følge med i, hvordan det går. Nogle dage, jeg ved, mælken har jeg næsten fået perfektet. Så det er mere min latte arts teknik, I ved, helleteknik. Men gå ind på Instagram og følg med. Prøver at poste. Jeg poster nok cirka 3-4 om ugen. Det er rigtig hver dag, jeg har lyst til en varm latte. Men hver gang jeg har lyst til en varm latte, så filmer jeg det også. Krydser fingre for, at der er en lille smule art. En lille smule kunst. Der er nogle af jer, der spørger, hvad vi gør for sådan, om vi er gode til at huske at gå på dates og sådan noget. Peter og jeg. Og hvad vi gør, hvad vi laver sammen til hverdag. Og jeg vil sige, at hvis der er noget, vi er gode til, så er det at date. Stadig at date. Og det er noget, vi begge to går virkelig meget op i. Og det kan bare være de mindste ting, men det kan også være sådan lidt større ting, som at tage på et lille spa-ophold eller whatever. Men noget af det, vi sætter mest pris på, og noget af det, vi gør næsten... Altså, jeg vil sige, at vi har en date night hver evig eneste aften. Vi elsker det. Altså, og jeg tror, det er fordi, vi begge to ved, hvor vigtigheden af det. Og så kan vi bare heller ikke lade være. Vi kan godt lide at hygge, men for eksempel i går aftes, der lå vi... I hver vores ende af sofaen, bare jeg skulle have strøm i den ene ende. Lå bare sådan, I ved, hvor man ligger på sin mobil lidt tid. Og så er Peter sådan her, sætter sig op og sådan, okay, hvad siger du til? Vi fik fikset lejligheden, der var sådan lidt rod rundt omkring. Så kører vi hen, så køber vi noget benzelslik. Og så kommer vi hjem, handler ind til noget aftensmad, laver aftensmad. Gør det mega hyggeligt i stuen med dyner og det hele. Det gør vi næsten hver aften. Ringlyser hele lejligheden, og så sætter vi en god film på og spiser noget benzelslik. Hvad siger du til det? Det er sådan noget, det kan han sige. Det, i går var det tirsdag. Bare sådan en helt... Altså, en helt simpel date night. Og så er jeg jo selvfølgelig klar, så hyggeligt. Så kører vi hen, blander en masse benzelslik og bare hygger. Så jeg vil virkelig sige, at vi er gode til det, fordi det er de der små ting, som jeg synes, der er så vigtigt. Især når man bor sammen, så synes jeg næsten, det er vigtigere, at man husker på det der med at date. Fordi ellers kan det hurtigt blive hverdag. Og det er det også nogle gange. Nogle gange skal det bare være hverdag. Men jeg synes, at vi stadig er gode til at hygge. Så kan det være, at vi laver mad sammen, så hygger vi med det. Eller vi... Nogle gange kan vi godt bare lige køre en tur. Køre et eller andet sted hen. Gør whatever. Jeg føler aldrig, vi keder os. Peter og jeg keder os. Ikke det aldrig. Så giver vi hinanden en massage eller et eller andet. Det er faktisk noget, hvis I lytter med i podcasten, så er det faktisk noget, som Frand og jeg har tænkt os at lave et helt afsnit omkring en hel episode. Fordi at det begge to er noget, vi synes er mega vigtigt. Så gå ind og følge med. Der er sådan et sted i mit øjenbryn, hvor jeg ikke kan få farve i. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Nå. Brows done, de bliver ikke lige bedre. Så tager jeg denne her, som er faktisk en bryn ting, men jeg køber den til min som eyeliner, fordi jeg synes, nogle af brynprodukter er bedre til eyeliner, fordi der ikke kommer så voldsomt et lag på, hvis I forstår. Så tager jeg bare lige lidt brun eyeliner i min nederste vandkant. Okay, makeup done. Jeg tænker ikke, der skal ske så meget mere. Det synes jeg gik hurtigt. Faktisk har vi hovedet at snakke om noget som helst. I hvert fald, jeg har prøvet at tage de spørgsmål, der er gået igen flest gange, og så få svaret på dem. Men det her er i hvert fald bare lige min everyday makeup at the moment. Men I må endelig se til, hvis I gerne vil have, at jeg laver sådan nogle Q&A's, get ready with me, chit-chat, whatever, lidt oftere, og så skriv endelig en kommentar, hvis I har nogle flere spørgsmål. Så kom DM. Husk at lytte med på vores podcast. Tænk på, der er direkte link ned i beskrivelsen. Og så gå ned og skriv læber. Vi siger sådan noget hertil, og så håber jeg, at I har det mere godt, og så ses vi bare i min næste video.